Æresrelaterede forbrydelser fylder en del i massemedierne. Inden for få år er vi blevet introduceret til begreber som æresdrab, æresvold og negativ social kontrol. Det æresrelaterede område får også en del plads i den offentlige og politiske debat. Men hvad er en æresrelateret forbrydelse egentlig? Og hvordan står det egentlig til i Danmark med denne kriminalitetstype? My Law Story er netop gået i gang med et projekt, som skal være med til at belyse det æresrelaterede felt. Sammen med forskere, politiet, politikere, sociale aktører, forurettede og gerningspersoner vil vi forsøge at finde frem til, hvordan vi kan forebygge, at flere mennesker bliver udsat for en æresrelateret forbrydelse. Vi ønsker at samarbejde bredt med stærke kræfter om projektet, for at få udviklet de bedste løsninger. My Law Story skal dels producere en webserie, afholde seminar og afholde en stor konference. Arbejder du med det æresrelaterede område, eller har lyst til at støtte projektet på anden vis, så skriv til os på ære@mylawstory.org.